Fortiden er det, der skete i går, for 10 år siden eller for 1000 år siden. Men fortiden er her ikke mere. For at finde ud af noget om fortiden, så må vi gå til kilderne. Men har du egentlig nogensinde tænkt over, hvad en kilde egentlig er? Hvad er en kilde? Hvad kan man bruge en kilde til? Og hvor finder man i det hele taget kilder? Historielab har lavet en kildebank, hvor vi har samlet en lang række kilder til nogle af de vigtige begivenheder for Danmarks fortid. Kilderne kan du bruge, når du forsøger at finde svar på dine historiske problemstillinger. Hvis du klikker dig ind på et af kildebankens emner, så kommer du ind på emnesiden. Her kan du under siden til eleven altid finde hjælp til, hvordan du laver en god historisk problemstilling, og du kan også finde hjælp til, hvordan du arbejder med kilder. Nede i temakarusellen har vi samlet en række temaer. Inde under hvert enkelt tema ligger en række kilder. Hvis du klikker dig ind på en kilde så ser du en introtekst til kilden. Den skal hjælpe dig til at forstå, hvordan du analyserer kilden. Vi har også lavet ordforklaringer til nogle af de svære ord. Hvis du prøver at trykke dig ind på et af kildebillederne, så kan du se kildebilledet i en større version. Det gør det nemmere at analysere kilden. Så dyk ned i Historielabs kildebank og gå på opdagelse i de mange kilder.